Hvad så YouTube? Jeg sidder sammen med Kasper. Det er mig igen. Hej. Hej, ja, hej. For jeg var nogle guys som så vanligt. Vi sidder og spiller noget Dead Island Riptide, og... Det sagde du sjovt nok også sidste gang. Altså, det der med at låne det. Ja, det ved jeg godt, okay? Det er lige meget. Glem det, okay? Glem det. Det bliver sur. Nej. I hvert fald, Og som sagt, vi har gennemført spil 2-3 gange efterhånden. Jeg ved det faktisk ikke. Ja, det er så, faktisk pænt lang tid siden. Ja, altså det skulle stadig sjovt. Så, og klokken den er stadig sådan, ja, og klokken lige nu den er 4 eller sådan noget. Nej, den er over 5. Den er over 5? Ja. Er klokken allerede så mange? Ja, det ved jeg, det tror jeg faktisk ikke. Og klokken er 5:30, ja. Ja, 5:30. Okay, vi skal lige finde et våben her. Et lille våben, inden de der svumbier, de kommer. Og bare lige så jeg ved det, han spiller Action, og jeg spiller Logan. Yep. Og vi selvfølgelig, som sædvanligt, jeg ved ikke om folk de ved det egentlig. Det kommer an på, om I kender det, der er sådan en Riptide. Kasper han har spillet etteren, det har jeg ikke, så... Jeg har ikke spillet så meget. Der var jeg faktisk ikke så god til engelsk, fordi så kendte jeg ikke Mathias, og det er nemlig ham, som har hjulpet mig med engelsk og sådan. Ja. Han har været min lærer. Ja. Men der kommer selvfølgelig også andre ting uploadet på min kanal end bare det her. Der kommer også... Ja, jeg tror altså, der kommer noget Terraria og sådan lidt. Ja, måske noget Terraria og DC og så videre. Har det til og måske... Ej, jeg ved ikke, hvor meget Rust der kommer op. Men endelig skriv et spil ned i kommentarerne, hvis I synes, jeg skal spille. Så skal jeg vel se, om jeg kan få færdigt og lige se, hvad fanden det er. Tæmt det lige over. Det kan godt være at starten måske er lidt kedelig, fordi at det ikke er multiplayer, og vi er lige singleplayer. Men lev med det. Jeg er snart udenfor, Mathias. Shit allerede. Jeg er dernede, hvor fanden skibet der brænder. Slow as fuck, that's me. Nej, that's sick. Det er rigtigt. Og Sig det er en anden, som... Lonely guy. Mere lonely end mig. Ja, det er virkelig slemt, så lonely han er. Og så kommer de der spastiske zombier, jeg gider dem ikke. Ham der er han ikke død, tror jeg ikke. Altså det der lange gang der. For satan. Nå. I hvert fald, ja. Væk med sig. Men de i hvert fald, hvad fanden skal man sige, de personer vi har klaret spillet med, det er, jeg har klaret spillet med Sam B og John, og Kasper har klaret spillet med Action og Sam B. Ja. Ja, jeg er udenfor. Smask alligevel. Hvordan? Godt dø med at ligge der. Okay, på tidspunkt kommer der en Chuck-zombie her, hvad fanden det hedder. Ja, og bare lige så jeg ved det, vi kalder det for en tuk. En tuk, ja, og også Svumpy selvfølgelig. Because Swump is awesomeness. Cheers, Rick. Hashtag Rick er lige med Svumpy. Nej, eller det... Fuck. Og så hvis I kan, høre med den mus, så vi taster 2 klikke. Det ved jeg ikke, om I kan, det burde ikke kunne. Det er meget gerne ikke kunne, i hvert fald. Jeg kan ikke... What? Hvad? Nå, okay, det var bare den der zombie, den så lige fast i døren, som spørger sig totalt ud. Jeg tror, jeg er lidt syg, så jeg nyser fucking tit. Det er mega irriterende. Men i den her video kommer jeg nok ikke til at nyse, fordi jeg er lidt for sent over, bare lidt. Nej. Det er fuck det. Det er jeg ikke. Nej, jeg kan ikke lide vand, jeg er kat. Mine forældre, de tror jeg er 7 år. Ja, det kender jeg sgu godt. Og for satan, det gør nas. Health kit like a mouse. Sådan, der står sgu da en tuk og hygger.
Au. Jeg tror lige, at too much water shit's going down into the ship. I think that's the word. Nå, ja, det kommer. Og mig og Mathias, vi har noget med at give zombier serie navne. Ja, så der, så der er sådan en zombie, der hedder en... Ej, det er nu mere DayZ, vil jeg sige. Jamen, ja. Men vi har også givet navn her. Der er en zombie, som hedder en Suicider. Vi kalder det for en Bob. Ja, lige fordi præcis, den siger bum, når man skyder den. Nej, den siger bange. Okay. Ja, det er stadig en Bob. Altså Bob, det vil sige, det er sådan en klam, stor, pervers en. Altså sådan en rigtig, rigtig stor, lidelig pædofil. Ja, man kan bare se alt muligt. De der blodår på pikken, ja. Ved at springe. Og det der... Også okay, bare en lille Bob Marley alt det der. Vi skal ikke blive for nasty. Ja. Okay. Det skulle ikke næste lige en Bob Marley, bare awesome. Bob Marley, han er... Noget racist, men han er nære. Og Bob er ikke nære. Eller for at være rigtig racistisk, han er ikke en nigger. Ja, det er ligesom min musiklærer. Hun siger niggers. Altså, hvis nogen skal sige nogen over i Afrika. Altså, alle de der niggers over i Afrika. Niggers. Wanda Snigger. Fuck ja. Sikkert nogle niggers, der vil Snickers. Og selvfølgelig, som sagt, det kan godt være, at der ikke bliver forfærdeligt meget uploadet. Eller jo, det kan godt være, der kommer noget uploadet, men måske ikke lige fandens meget, for jeg har sgu også ting at tage mig af. Okay, ja. Først jeg skal se, om jeg kan tjene penge. Først jeg skal se, om jeg kan tjene penge på en eller anden måde. Fordi jeg skal spille. Og andet så har min kæreste at tage mig af, og så videre, og alt det der pis. Og så har jeg også lektier, så... Fuck my life, jeg kom til at løbe hele vejen tilbage til der, hvor man kom ud. Er du egentlig kommet ud? Ja, jeg er lige, ja, det er jeg kommet. Lige kommet ud, eller hvad? Ej, sure. Fuck. Ja, det... Jeg er lige gået helt lortet op. Jeg vil meget gerne have den der fucking deal, som åbenbart ikke er en deal. Og dø i en perverse zombie. Jeg vidste ikke, at zombier, de kunne hoppe over det lortehegn. Ej, hvor frækt. Jeg kan bare huske, hvor lort den gun, man får sidste bossen i hele spil. Jeg kan bare huske, hvor lort den er. Jeg kan bare huske, at mig og Kasper blev skuffet, da vi fandt ud af, at vi allerede klarede spillet. Men jeg vil sige, mig og Kasper, vi er fandme hurtigt til at klare spil sammen. Ja, det... Jeg tror, vi kan klare den her, måske, maybe, hvis vi er hurtigt nok, og vi fandme tager os sammen. Vi ikke bare får rundt. Jeg tror, vi kan klare den her på 10 episoder. Fuck, jeg er fuldstændig mindfuck lige nu. Hvor fuck skal jeg hen? Du skal til venstre. Til venstre med... altså op ved tuken, eller hvad? Det ved jeg ikke. Jeg ser bare til venstre. Der kommer det der ski der. Ja, tak for hjælp. Okay, jeg skulle skyde lige fucking... Den fucking zombie, der stod heroppe. Og undskyld, hvis jeg nogle gange laver den videre. Jeg ved ikke hvorfor, jeg kan bare godt lide at lave den. Det er en pisse i sådan noget. Eller nej, det er faktisk sjov at høre på nogle gange. Nej, Kasper kan sgu også lide den. Ja, faktisk godt. Og det kan godt være, at ja. Hvad du prøver at sige? Ja, det ved jeg faktisk ikke. Vi ved godt, vi er underlige. Og mærkelige. Og unormale. På så mange måder. Ej, se, der er Bob. Nu holder jeg lige med Bob. Jeg er inde med ham der... kaptajnen. Bob Bumsefjes. Bubba. Og døde Bob. Og så er der... Jeg kan ikke engang... Okay, jeg kan ikke engang huske, hvad fucking tuk den hedder. En tuk, det er en fucking tuk. Vi burde næsten kalde det for en... Jeg kan bare huske, når vi kommer længere op. Jeg kan huske på vores første bruger, der kunne vi jo one-hit en tuk selv i det højeste level.
Altså, der har ikke været nogen... Så. På vores første bruger var der ikke rigtig nogen... Eller, hvad fanden siger man? Første mænd var der ikke rigtig nogen problemer med at one-hit en søg, faktisk. Men på den anden, der var der lidt problemer. På et tidspunkt. Altså, jeg kan huske, første gang vi spillede det spil, så der var der sådan nogle steder, hvor der var fucking syge monster, bare sådan nogle opgraderede zombier og sådan noget. Hvordan fanden har jeg fået en shotgun? Vi sad der i hele tiden. Hvad? Ja, der er en shotgun der, hvor man kommer ud. Nå, men jeg er kommet til Paradise. Altså, okay, fair nok, det er jeg ikke, men du venter vel bare der, så skal jeg nok komme. Og når vi engang kommer der til, så stopper jeg den her episode. Ja. Den er faktisk ikke engang blevet så langt, der er allerede, der er gået 1 minut før. Men starter med en rådden kniv. Inventory. Jeg elsker, hvordan man kan flå armene af zombier i det her spil. Altså zombie. Ja. Det er godt. Den skader 151, og den holder 145. Den er god. Eller den holder kun 58. 148, det skulle da egentlig bare pænt meget. What the fuck, det har jeg sgu da aldrig prøvet før. Shit. Hvad har du ikke prøvet før, siger du? Der lå sådan en død zombie, så stak en kniv ned i den. Og det tog sådan cirka 4 sekunder eller sådan noget. I stedet for bare prøve på den. Af med den arm. Jeg skal jo lige have noget at lave. Og nu kommer jeg også til Paradise. I kan lige få se filmen her, så... Så skal jeg ikke noget nu. Ikke i en video. Ej, det lige se, hvor lang tid den har varet. Så ved jeg faktisk ikke, hvor lang tid den varet. Ikke for... det ved jeg ikke. Skal da ikke være for lang. Nej. Altså, vi er ikke ligesom... Altså, Robin Samson, den der. Så vi ser det ikke. Vi ser godt nok ikke dem så meget. Eller jeg ved ikke, Mathias. Jeg ser sgu ikke dansk YouTube. Nej. Jeg ser heller ikke gameplays. Det gider jeg ikke. Men... Mindre det er noget med det, I siger at gøre. Men vi laver ikke sådan nogle 2 timers lange videoer. Det kommer an på, om det er totalt syg special. Ja, okay. Men det er bare sådan helt normalt game. Nå, i hvert fald nu er vi ved Party, så jeg tror lige, vi vil stoppe den. Det er YouTube, næste episode. Se jer.